Hello there. Hvad så? Hvad er det? Skal jeg snakke lidt lavt, ikke også? For det er faktisk nogen i det hus, der sover, for det for klokken er faktisk meget tidligere om morgenen, og nu er det lidt sådan noget dukket til, fordi jeg død dukker. Boom, sådan der. Det var lidt det samme, som jeg havde på i går, men jeg lige skiftede t-shirt på. Og så er det egentlig bare Mojo, Grande, Knife, Hooks, Jack Jones, Belt, Hot Future, tror jeg, Golf, 8 bukser, Bjørn Borg, tror jeg, og så er det næste drømme. Shit. Der er kæde her. Der er ikke flere skum. Der er faktisk mere mælk. Hvad er det der? Der er vaccinjuice. Det var bare slet bonet af. Let's go. Godmorgen. Godmorgen. For helvede. Godmorgen. Hvad betyder det? Banan. Godmorgen. Er det sådan din morgenrutine, du er ved at filme? Nej, jeg skal i skole jo. Det er fordi, jeg skal i skole, og jeg skal op til. Okay, fint. Problemet er lidt med de der morgenrutiner. Det er jo sådan nogle mega urealistiske, nogle, hvor de har mega gode tid om morgenen, og hvor de bare når alt muligt. Ja. Det er jo ikke realistisk jo. Jeg står bare op i god tid, fordi jeg lige skal nyde min havrefra, så jeg skal lige jamme noget musik. Det bliver en dejlig dag. Klokken er 7, det er ingen sag. Kom så Danmark, let mig her og se. Yeah! 1, 2, 3, yeah! Og kanalen kender min sig. Tobias, kan du regne med det kan du tro, jeg kan. Ellers bliver det lidt tørt. Det er løgn. Der er ikke mere mælk. Mælk, ikke mere mælk. Ah, men det er da en perfekt morgen, da man lige jammer noget ikke mere mælk. Det er lækkert. Far. Hvorfor de kan tage rock musik? Jakob, hvorfor det? Jakob. Somebody touch my spaghetti! Somebody touch my spaghetti! Somebody touch my spaghetti! Jakob, ved du hvorfor fisker ikke kan lide rockmusik? Nej. Fordi de er mere til havs. Som så vanligt om morgenen, så selvom jeg står god tid op, så kommer jeg altid for sent afsted. Så jeg har 2 minutter til at nå min bus. Og jeg skal løbe med en computer. Så det er ikke godt. Hello and welcome to the vlog. Do you want to find the dead body in the suicide forest? Din store bøv. Hej og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg vil gerne sige, at i dag der skal vi have... Subscribe til Jesus på Twitch. Subscribe til min Instagram. Den hedder jesus.com. You stole the vlog. Der er Richter. Richter, han er... Han elsker måneder. Det gør jeg ikke. Jo, det gør jeg. Wow, så står vi lige der, Gunnar. Jeg tænker nok lige, vi lige får noget censur på den mund der. Det holder bare ikke 100%. Nej. Gæt hvad jeg er til. Hvad du var til? Teori. Til køreprøve. Kørte du galt? Teori. Teori, det var bare sådan noget, der var sådan. Nu synes jeg ikke, I skal være så flabet. Nu bliver jeg godt nok sur. Kør galt. Fuck. Hader, når det sker, man. Den er jo her i min task. Hold op, den kan fandme game player nummer 100. Jackster. Skal lave et collab med... Collab. Med hvem? Nå ja, YouTube sensation. Ja. Nu er det bare lige spørgsmål, at jeg får den her ud, som man siger. Må jeg være her? Marcelo, er det Marcelo og Drenge? Hej, nu kæft, man. Prøv lige at se et svin. Er det propeller til en bitte drone? Hvorfor er du kommet pels på den? Så kan man kilde lidt ved den på os. Synes du egentlig ikke, at det var en god team? Den har været lidt bedre, hvis jeg kunne få lov at sove. Det gjorde jeg allerede. Jeg har Og rev. Jeg skal have Nutella med senere. Kan jeg få noget rev? Og gavmildt. Tur. Ej, jeg gider ikke, mand. Hvad var det en god biologi-team? Den er ikke færdig, nu skal du være skændt. Nivler, han har sagt, at jeg må få nogle af hans Nutella med. Han har
Nutella-mad med, og han sagde, at vi har fået nogen. Så er det bare for syg, jeg aftaler lige ud. Jeg fik også Nutella af min chef her, Steve. Fordi I må ikke høre den historie her. Nutella mester mig. Chefen jo. Det var grunden, at jeg havde gjort det. Det var grunden, at jeg havde gjort et godt arbejde. Så fik jeg bare en krukke Nutella. Jeg fik bare Nutella. Spons. Fuck Nutella spons, det kunne være vildt, er vi enige. Og jeg har fået ja. Øj, det var han, der fået Nutella. Ja, det var sådan, du gerne med. Har du nået med min Nutella? Nej, ikke endnu. Åh, endnu. Prøv at lade dig bare nu. Så har du brugt det på tid, så skal han stoppe af. Hvad fanden har du skjoldt ned? Ikke endnu. Har vi fået vaske hænder endnu, eller først? Nej, det er først næste uge. Der venter vi. Du skal bruge den hele gang på at vaske hænder? Ja. Nemt. Ja, det var da ikke bare til at det er vel den, vi skal lave. Det er bare seriøst for tekstundervisning. Vi skal vaske hænder. Yes. Det har vi ikke lært endnu. Så du bare kværner Nutella-mad, hvad er din faggot? Det var fordi, vi smager godt. Jeg har fået Nutella. As, frikvarteksten er færdig. Ah, nogle dage er det forhåbentlig. Meget så god. Altså bare sådan noget ældre sange. Så skal vi kvikke hans. Ikke også fyr? Oh my god. Ikke også fyr? Man går fandme ikke på Jackson i Aalborg, men der er kvikke hans. Der er lort. Dæk. Dæk og finde lort. Fuck, can you do this? Wow! Wow! Kvikke hans. Vi ved på lang sikker, ikke det her. Banan. Banan. Hvorfor er det ikke så mange bananer? Er det bananer det her? Ej, det ser lidt klamme ud. Er det klamme bananer? Vi tager en banan. Fik lige nogle fastelavnsboller. 4 for 15. Det var fandme god deal. Jeg klager ikke. Jeg er normalt ikke så fed her, men kun lidt. Men sådan er det, når man går på gym, ikke også? Det er gym life. Så fik du nogle bananer. Fik også lige 2 bananer. Banan. Åh, jeg ved. But can you do this? Thor, hvordan gik vores engelske projekt ting vi skulle lave? Very brilliant. Hvordan gik din engelske ting projekt ting du skulle lave? Det gik faktisk godt. Jeg er klar til på torsdag, når vi skal fremlægge. Nu tror jeg, hvis ikke jeg tror heller jeg må løbe nu, hej. Nu skal vi bare have 2 fysiktimer. Og så er fri. Så hjem og så er bare fri i morgen, men det er fucking luksus. I går, Thor, I går? Ja, det er. Ja. Lad mig bare hænge. Ej, gud, hvad fuck er det, Thor? Jeg bliver bare så ked af! Så er det bare at spise ost? Ja. Så er det bare at kværne ost? Så er det bare at kværne ost? Det smager godt. Jamen altså, det smager jo godt, så må man godt. Well, hello, Thor. Kan vi få det her, mand? Skal jeg lave en documentary of your life? Futte, hvad snakker du om? Det var helt lilla. God projekt, så er farve. Laver du? Jeg laver en artistik. Du skal da være fotograf, Julie. Artistik eller artistik. Jeg kan godt spise den toast lige nu. Det er godt. Åh, det er godt, det her. Nikolaj, hvordan er det at gå i klasse med Jack Style? Det ved jeg ikke, men det er ubehageligt at gå i klasse med dig. Nej, altså, hvordan er det at gå i klasse med Jack Style? Axel, hvordan er det at gå i klasse med Jack Style? Wait. You wanna be a magician? Oh, yes. Ready? Yes. It's recording right now. What? Fuck, jeg burde blive YouTuber. Hej, venner. Så er vi i skole med Julia. En dag på HTX. Hvad gør han, jeg lurer? Synes du, det går med at... At få nedlagt dansk radio. Nogen siger jeg... Dansk Danmarks radio. Danmarks radio. Dansk radio. Måger. Fucking ned og lave det der nu. Nå, okay. Når man går på HTX, skal man også lave noget i gang med. 10. Effekt. Det vi ser i gang med lige nu, det er, at vi har... Det er fysik, vi har, ikke? Det er kemi. Er det fysik? Jo, det er fysik, jo. Og vi skal måle, hvor meget watt vores computer derovre bruger, som er min hjemmecomputer. Hvor meget watt den bruger, og så hvor meget den her computer bruger, så skal vi så lave de samme stresstest.
Jeg tror, hvis der er nogen, der kommer efter mig nu, så er jeg mig hellere smut. Hvorfor laver I sådan en... Det er 11% af det. Fløde Havarti. Spørg Axel, det er ham, der har købt det på. Jeg var nede og købte god quality ost. Du har bare spist det hele. Sagt du thick. Frederik, hun er mild, fast og moden. Må det ikke det 15% eller sådan noget? Pretty fight. Wait. Oh, show me your feet. Show me your feet. What can you do? Der make-up video, så sidder vi sådan. Hej og velkommen til God Weather with me. Daddy! Mo! Der er faktisk mo i vinduet. Wearman is about to eat this whole cheese in 2.5 minutes. Wearman, go! Swallow, my God. Swallow. Why so cheesy? 10, 9, 8, 7, 12, 14, 13, 6, 2, 7, booty. Det er en god ost. It's a good chase. Er det en god ko? Du ryster lidt. Jeg vil få brygge mig. Fandt ikke ud over mig da. Så er 1 minut to go. Jo. Og jeg brækker mig. Kom nu! Hey man! Show person! Kan du godt, jeg skal af med de 200 kroner? Tripper fuldstændig. Du ryster også bare helt, mand. Nå, vi virkelig har. Nej, hvad fanden er der galt med ost der, mand? Jeg synes, det er en klamme tilfølgelse. Hvorfor er der sådan en kæmpe stor klump slimet ost ind i munden? Så du bare tager vandet, og så du bare gurler det sammen, så bare skruer det hele. Så venner, hvis vi kan lære noget af i dags dag på X, så er det, man kan ikke spise en hel fløde, har været i os på 2.5 minutter. Så lad være med at prøve det. Ellers så har vi haft en fin dag. Var det worth it? Det er spørgsmålet. Var det worth it? Nej, det var det ikke. Jeg har det dårligt, og jeg skal aldrig mere have ost i hele mit liv. Du har tjent 65 kroner. Jeg har tjent 65 kroner. På en gang at kunne fuldføre. Så det. Men det var jo fint med dig. Så tak for i dag. Og subscribe, like, link i kommentaren. Hvad synes du så om dagen i dag, Jule? Det var alt for i dag. Tak for dig. Jeg har lavet en afslutning for faktisk. Du fik lavet en afslutning? Jo, nå, prøv at se, jeg har opsat en video. Prøv lige at kigge derinde på. Jeg skal også min vlog. Jamen, jeg, det er ikke en afslutning. Nå, så jeg skal også. Jeg har bare lavet, hvad konklusionen på at spise en flødehavarti på 2.5 minutter. Det var lidt ad. Jamen, standard HTX Aalborg dag, der er sådan noget. Vi ses næste gang, hvor vi skal dissekere en hamster. Dissekere, jeg tror ikke det er et ord, men jeg er ikke så meget dansk på HTX. Der, så. Ja. Hvornår kom du i skole? Det gjorde jeg til tiden. Hvornår er tiden ifølge dig? Hvornår mødte du? Før den gang. Og hvornår er tiden for dig? Fordi vi andre vi mødte ind klokken 8 cirka. Og du mødte sådan en sådan, efter madpakke. Nej, det gjorde jeg jo ikke. Det gjorde du da? Det gjorde jeg jo ikke. Jeg mødte ind til engelsk. Ja, engelsk. Det var da efter pausen. Nej, hvornår havde vi engelsk? Det var sgu da efter pausen. 10.30 startede engelsk. Og vores pause er først 11.30. So, excuse me, sir. Jamen, du kom jo ikke, da engelsk startede. Jo, jeg gjorde så. Nej, du gjorde ej. Nå, nej, altså, jeg var på skole. Du var ikke i klassen, jo. Hvad laver du? Hvorfor har jeg bare stjålet en cykel? En gang. Hvad laver jeg? Axels cykel. Det var Axel. Nå. Da jeg gik på efterskole. Og jeg er hjemme. Tak fordi du så med.